indledningsvis en supertur, Palme Fyn Cup. Vi kom sådan rimeligt afsted. Der blev holdt lidt tilbage i starten. Vi skal lige finde race mode på båden, men kom godt afsted sammen med de andre flerskårsbåde. Trak relativt hurtigt fra. Sammen med Jens Korning i Dragonfire. Kom godt ned igennem lille bælte og fik sådan skudt godt til, da først der kom lidt mere slæk på skøderne ned imod det sydfynske og hen ad det sydfynske. Vi tog den første kølbåd og var første båd lidt før Helnes og kommer godt igennem Svendborgsund på nogle super tider sådan set. Efter Svendborgsund får vi et godt ben op mod Storebæltsbroen. Op på Storebæltsbroen har vi et lille sag med et fald, men der ligger vi stille lidt, som du måske har set på racetrackeren. Ja. Men kommer egentlig godt videre fra det også. Der kommer noget voldsomt sø efter Storebæltsbroen, Kertemindebugten, deroppe på den anden side af Romsø. Men oppe ved Romsø sker der det, at vi springer en hakenblok ned i vores mastefod. Og den blok, den springer så hårdt, så man går op og smadrer vores masteror. Vi har sådan en kulfiber masteror, der er et beslag, der sidder på bagsiden af masten, som drejer masten. Og når ikke vi længere kan dreje masten på sådan en vingeprofil her, så står hele rækken simpelthen på, og det gør den lige til den falder ned og møder på os. Så der var ikke andet at gøre, når vi vende snotten tilbage og sejle tilbage forbi Romsø ind til Kerteminde. Alt i alt en god tur, vi fik testet Carbon 3, og nu glæder vi os til at gå igen. Vi glæder os til at se jer. God vind.